What? Wow. Tænk at det lykkes, var. Og så første gang. Ej, der er da ingen slime blocks her. Halløj alle sammen. Og velkommen til Minecraft 1,8. Oh, hvor fancy. Hvor fancy, hvor fancy, hvor fancy. Så blev det sat med os tid. Har jeg ventet lang tid? Det tror jeg vist nok lige jeg har. Men er jeg glad for det endelig at komme ud? Mega glad for den der kom ud. Sindssygt glad for den der kom ud. Jeg har spillet alt for meget Minecraft her de seneste par dage. Faktisk den sidste uges tid. Efter det her snap, eller den her version kom ud. Og jeg har lavet en hel masse forskellige ting. Nogle af dem har jeg streamet. Nogle af dem har jeg bare gået og hygget mig lidt på. Og jeg tror egentlig at det meste af den her episode, det kommer til at være lidt en form for world tour. En lille update. Mere end det egentlig kommer til at blive en som sådan let's play. Men jeg lover at i næste episode igen, så er vi tilbage på en normal let's play stil. Anyway, der er nok nogle af jer som allerede nu sidder og tænker, vent, dit spawn det ligger derovre, og der er chest derovre. Hvorfor er du begyndt at sætte chest herovre? Det er simpelthen fordi at inde i den iron farm, som vi kommer ned og kigger på lige om lidt, der er en portal dernede, og den linkede op med de portaler, jeg havde i Nether, så jeg blev nødt til at ændre mit normale spawn-ting, portal, herned til. Så jeg skal lige have flyttet alle mine ting, men jeg er lidt i tvivl om, jeg gider gøre det nu, for jeg tror, der var så lavet nogle forslag om jeg skal bygge et eller andet, eller jeg skal bygge et hus og have min chest ind i det. Og det giver jeg egentlig lidt ret i, fordi det ser en lille smule grimt ud, at vi bare har det stående her og nede i alle mulige kældre og sådan nogle ting. Så jeg tror, vi nok får bygget et hus her på et eller andet tidspunkt. Så jeg har ikke helt fået lavet så meget her. Sat et par beacons op, de er bare midlertidige. Ellers har jeg gået og placeret nogle fjernet nogle torches, når jeg placeret nogle af dem her. Et jack-o'-lanterns med en, et stykke glas ovenover. Og jeg overvejer lidt, om jeg måske vil skifte det ud med sea lanterns. Jeg har ikke rigtig prøvet det endnu. En ny blok, der er i Minecraft 1,8, som også giver lys. Og jeg har ikke prøvet, hvordan den ser ud endnu, men jeg kunne forestille mig, at den egentlig ser okay ud her. Men jeg skal lige have prøvet det først. Anyway, hvad er det, vi har stående lige her? Oho, en iron farm. En iron farm. En iron farm. Der er ikke så mange golems lige nu. Der er faktisk kun én. Hvorfor er der kun én? Det bekymrer mig en lille smule. Det bliver normalt ligesom en 4-5 eller 4 golems, som bare så står og brænder. Men det er iron farmen. Iron Titan, som den hedder, den her farm. Fra Tango Tech. Og jeg lavede den fulde version, eller den kan laves i uendelighed, men det her lavede den store version, som er 64 villages. Så vi sad og lavede meget der på livestream. Nogle af jer husker det måske. Det var i hvert fald 3 timer med at placere døre. Hyggeligt var det. Dem der kunne sidde og følge med på det der, ikke? I flinke mennesker. Nu jeg har også været bygget den her. Og planen er, at lige nu ser den jo ikke særlig køn ud. Men planen er, at Yoshi han er i gang med at designe noget til mig. En yderside og alt sådan noget. Han er jo en dygtig bygger. Så jeg kommer nok til at skulle fjerne noget af øen her, måske cut den over her, og så over, der er sådan en flod herover, så cut hele det her stykke af her, bare sådan, så det kommer til at se normalt ud med fronten, der kommer til at gå lidt længere ud. Men det må vi se på, når han får designet det. Jeg tror lige, vi skal have lavet lidt flere test på, hvor der vi kan placere blocks, om der er nogle steder, vi ikke må placere blocks over. Ellers så har jeg pt. Et system hernede, som samler noget iron. Det er jo forholdsvis vigtigt, det vil vi gerne samle. Og jeg er ikke rigtig designet dernede nu. Jeg tænker, at jeg vil designe det i nogle af de samme farver, som vi også ser designet farmen. Så det venter jeg lidt med. Men jeg har sat en masse til at stoppe her. Og der er 15 gange 7. Og med de hoppers, vi har om bagved, så vil det sige, at det er cirka 400.000 stykker iron, der kan være i det her system. Og hvad sker der, hvis det er, at det så alligevel skulle komme over 400.000 stykker iron? Jeg tror, vi nåede. Jeg har kun haft den kørende et par dage, men jeg tror, vi nåede derop til. Hernede til er vi nået. Så er der stadig et godt stykke tid endnu. Og jeg kommer nok til at kunne crafte en del af dem her ind til iron blocks på et eller andet tidspunkt. Fordi så fylder de mindre. Men hvis det er, at alt det her nu skulle være fyldt på et eller andet tidspunkt. Hvis det er, at jeg nu dør på et eller andet tidspunkt. Jeg simpelthen bare bang, så dør jeg. Sidder i min stol, jeg dør. Og min computer stadig kører. Larmer det der ikke forholdsvis meget. Men hvis det skulle ske en anden dag,
så breaker farmen ikke. Bare rolig. Mine forældre vil nok komme ind og tænke, wow, det var dog trist, han døde. Men hans egen farm virker stadig. Fordi det, jeg har gjort her... det er svært at se. Jeg har ikke rigtig nogen god vinkel på det. Lad os prøve at ændre på det heroppe. Okay, sådan her. Så jeg har gjort heroppe. Ironet kommer ind heroppe. Og hvis det så kommer hen og ligger i den her hopper, så der ligger... er det 23 items eller noget andet stil i den her hopper, så vil de, så vil den her give to stykker signal, og så vil alt det iron, det overskydende iron, det vil ryge herned, og så bliver det spændt ind i lava. Så så den kommer ikke til at kunne break farm, hvis der er der lige pludselig, hvis jeg glemmer at tømme den, eller ikke rigtig har lyst til at tømme den, så kan jeg bare lade den stå her, og så sker der ikke rigtig noget ved det. Men planen er nok, at jeg kommer til at have alle de her steder med iron, og så kommer jeg til at have nogle chests herude siden med iron blocks, hvor det er, så har craftet min til iron blocks. Man kan lave sådan nogle små fancy ting, hvor det er, at det er nemmere at crafte nemt til iron blocks, hvor det ligesom dropper alle ironer til dig, så skal du bare stå og så trykke på piletasterne, I ved hernede. Man kan trykke på de her taster og flytte rundt på alle mulige ens ting. Men jeg ved ikke rigtig lige, om det er noget, jeg føler, jeg har behov for. Alle de her ting skal som sagt væk, så der er heller ikke rigtig sket så meget lige her. Jeg tror, det her er egentlig det primære ved spawn. Der er måske nogen af jer, der lagde mærke til, at der var en bygning herover af. Og det var fordi, vi skulle bruge nogle flere villagers inde i den her farm. Jeg skulle bruge ca. 45 villagers. Og jeg brugte måske en lille smule mere, men jeg skulle bruge ca. 45 villagers. Og der skulle jeg ligesom have breedet dem, og de breeder ikke, som de gjorde i 1,7. Kan I se, jeg svømmer hurtigt? Kan I se det? Depstrider 3. Rigtig fed en giant. Jeg har sat en lille breeder op herovre. Jeg kan se, jeg har disabled den lige nu. Normalt så plejer der at skulle være plantet et eller andet. Om det er wheat eller carrots eller potatoes. Det er lige meget. Men så kommer der nogle villagers. Og jeg er ret sikker på, at en af de her villagers er en, de bliver lille af de her clerics. Dem kan jeg trade rotten flesh med, så det kommer nok til at gøre på et andet tidspunkt, så vi kan få traded alt vores rotten flesh, men det får vi nok ikke gjort i dag. Så det er nok alt for spawn. Vi skal have bygget en masse ting her. Vi skal have bygget måske et hus til mig selv, vi skal have bygget noget pænt til iron farmen, og så skal vi have bygget noget til min heste. Så det er sådan en lille stald der. Hvis der er sådan nogle idéer til, hvad vi skulle bygge her, måske nogle træer eller et eller andet træer i sådan en ice theme eller sådan noget. Jeg tror, jeg har sådan spurgt om det før. Jeg har aldrig rigtig fået bygget det. Og jeg er sikker på, at der nok skal komme en kommentar, men jeg ikke kan finde ud af at lave et tal af det her spil. Jeg ved ikke, hvorfor jeg havde lyst til at putte den der lille ting der, så det ligner et lille syvtal. Jeg ved det ikke. Men hvis der er nogen, der har nogle idéer, så kan I skrive det ned i kommentarerne. Hvis vi hopper ind i netter, så har jeg lavet et par ting herinde. En af de første ting, jeg har lavet, det var, at I måske kan huske, at jeg havde det her trapdoor design, hvor man kunne hoppe ind under trapdoors, og så kunne man flyve endnu hurtigere sted, når det var, man trykkede på space. Men det virker ikke mere. Det virker simpelthen ikke mere. Du er blevet for høj. Jeg ved ikke, hvad de har gjort. De har integreret et pigeskin i Minecraft også. Så jeg ved ikke, om hun er lavere, så de har automatisk gjort det her Steve eller drengeskin højere. Jeg tvivler dog på, det er sagen. Jeg tror bare, de har ændret noget med hitbox på enten trapdoors eller spilleren. Og jeg ved ikke, om det har været en bug før i tiden. Det er altså ændret nu, så man kan ikke komme ind under trapdoors på denne måde. Jeg ved ikke, om man kan, hvis de er på undersiden hernede af bloksene. Men jeg skulle fjerne dem alle sammen, og det gav mig cirka næsten double chest trapdoors eller sådan et eller andet. Så det tog et stykke tid at få fjernet alle de her trapdoors, men det er nu gjort. Selvom jeg tvivler på, at jeg kommer til at bruge det så meget. Jeg har jo mit... jeg ved ikke, om jeg har vist det i en video. Jeg tror, jeg har vist det i en video før. Jeg har hernede under, der har jeg et sådan en form for minecart station. Og det ser ikke voldsomt pænt ud, men det får mig frem og tilbage rimelig hurtigt. Og det er jo gjort sådan, at Minecraft, de er en del hurtigere nu. Så på de her full powered rails, jamen, så kører de mindre 20 blocks i sekundet eller sådan noget af den stil. Så det er forholdsvis hurtigt. Så det er hurtigere end at løbe i hvert fald. Og så er det også mere rart, fordi man ikke bruger sin mad og alt muligt. Hvis vi går helt ned i bunden, og der er langt ned, men hvis der vi går helt ned i bunden, så er det hernede, jeg har sat portalen op, til hvor der kommer roser ud af Iron Farmen. Så I ved, I snakkede lidt smule om, at jeg havde nogle problemer med at få connectet portalerne op, og det er altså hernede, jeg har sat den portal. Oppe på toppen af netter, nærmere bestemt min lille zoo, er der også sket en lille smule. Og jeg ved ikke, hvor mange af jer, der egentlig har set det her projekt, eller ved, hvad det er, det drejer sig om det her projekt, men jeg forklarer det lige om lidt. Anyway, jeg har også ændret bygningerne her. De har normalt været lavet af stone brick. Dem har jeg ændret til brick, fordi jeg kan godt lide ideen om, at jeg prøver at bygge i alle de forskellige blocks i spillet. Og jeg har aldrig rigtig brugt brick. Så jeg tænkte,
Whatever. Lad os prøve at bruge noget brick et eller andet sted. Og jeg synes ikke, det ser meget grimt ud. Det ser måske heller ikke super fancy ud, men jeg synes egentlig, det er okay. Og når det er, vi får addet, jeg ved ikke, om det bliver de her veje-design. Jeg har stadig ikke helt besluttet mig på, hvad det er, jeg vil have ind imellem de her bygninger. Men når det er, vi får addet et eller andet ind imellem, og måske nogle små detaljer og alle mulige steder, jamen, så kommer det nok til at se meget fedt ud. Jeg har stadig ikke fået bygget en eller anden elevator her i midten. Jeg er lidt i tvivl om, hvad det er, jeg skal bygge for en. Jeg tror måske godt, jeg kunne tænke mig at bygge noget med slime blocks. Så jeg kan ligesom få en slime block elevator herinde, og så bygge en eller anden form for bygning, jeg kommer ind i heroppe. Jeg kan ikke helt få tænkt på det. Det her, eller det heroppe er, jeg sagde, det var min lille zoo, og det her, hvor jeg prøver at skaffe alle de forskellige mobs i spillet. Så alle monstre og alle peaceful mobs prøver jeg simpelthen at skaffe heroppe, og jeg har nået en hel del. Det var ret svært at gå rundt og kigge på dem, fordi jeg ikke er samme niveau. Så jeg skal sådan hoppe rundt, når der ikke har de her stier ind imellem. Men der er der i hvert fald. Så se om vi kan finde en hostile mob. Jeg tror godt, jeg har det eneste, jeg har lige i øjeblikket. Det er ikke et æsel. Han er ikke så voldsom. Han bider ikke så tit. Kun hvis man lige stikker fingeren ind til ham. Og har måske noget græs på hånden. Åh, jeg er bange for heste. Jeg blev gerne spist den hest. Ej, ikke spist den. Spist den hest. Lad os prøve at holde os lidt til topic her. Der var så ellers de her to herinde. Det tror jeg er det eneste, jeg har skaffet. Så jeg har sådan en silverfisk et eller andet sted. Så jeg løg en lille smule. Der er en silverfisk derovre. Men det er det eneste, jeg har fanget til videre. Fordi det der var, og det jeg ligesom har ventet lidt på, det var, at man her i Minecraft 1.8, der kan man gå ind i options. Og så kan man gå herind i difficulty. Jeg ved ikke, hvorfor den har unlocket sig selv. Det er et godt spørgsmål. Vi logger den, mens jeg kigger på det. Difficulty, I sure want to lock the difficulty in this world. Så det der, man kan herinde, det er, at man kan låse den. Man kan låse den 100%, nu kan jeg ikke ændre den på noget tidspunkt. Jeg ved dog ikke helt, hvorfor jeg kunne ændre den, fordi at jeg tror, jeg har vist på et livestream, at jeg har låst den før. Så jeg ved ikke, om det er, når man tager backups af verdenerne, at den unlåser, eller om det er bare en bug lige øjeblik. Jeg ved, det var lidt bug i snapshotsene med, hvordan det fungerede. Men jeg har i hvert fald ændret det sådan, at difficultyen, den er på en bestemt verden, i stedet for, at den er generelt i spillet. Så hver eneste gang, jeg joiner den her verden, så skulle det meget gøre på hard, og det betyder, at hvis der jeg har været inde og teste et eller andet i en verden, hvor der har været på peaceful, jamen så skal jeg ikke være bange for at lokke herind, og så de spawner alle de mobs, jeg har fanget. Så det betyder, at jeg kommer til at gå amok i den her quest med at fange en masse dyr. Vi mangler en hel masse hernede, som I kan se. Og der er nogle af dem her, som nok kommer til at tage en hel episode at skaffe. Altså, den der nede. Det bliver svært, og jeg glæder mig. Det skal nok blive hyggeligt. Ude ved min guldfarm og lille farmland herude har jeg ikke rigtig ændret så meget. Jeg har dog ændret en lille bitte ting. Men jeg tænkte, nu vil jeg nævne den alligevel. Så heroppe på toppen, der var nogle af dispenserne, når der var man slukket portalerne, der ikke trak vandet tilbage. Så jeg har ændret en lille smule på redstone heroppe, så de nu virker, når man tager dem til og fra. Der er dog en lille ting, som jeg ved ikke, jeg er ikke helt tilfreds med, hvordan det ser ud. Men vi kan lige prøve at se, når der vi tænder dem. Det er normalt. Så vi får lige et lag spikes her. Det er derfor, at der er en on-off switch, fordi man lægger en del, når man har alle de her portaler tændt. Men det, når der man tænder den, så er det sådan meget normalt. Når der man slukker den, får vi lige endnu et af dem. Så kan vi se, så går det lige et stykke tid, før det er, de opdaterer. Og vi burde kunne se her, jeg kan se, der falder noget vand ned. Så jeg er blevet til at ændre det sådan, så der er en lille tik for meget, hvor der kan falde vand ned. Men det sørger altså for, at alle sammen, de ligesom får samlet vandet op igen. Så det er den lille ting, jeg har lavet herude. Ellers har der ikke rigtig været nogen problemer med de andre farme. Heller ikke rigtig været nogen ting, der er blevet ændret omkring dem. Så det er jo ikke lige kunne forstå, hvorfor. Så det er egentlig super fint. Yeah. Jo, måske en lille ekstra ting. Jeg tror ikke, jeg har vist det herude, faktisk. Jeg har lavet... Okay. Det er også en... Man må lave sådan en lille test med, hvornår det er, man tramper på det her weed. Hvis der man hopper ned på det her for en stær, så sker der ikke noget. Når der man ender på det, sker der heller ikke noget. Hvis der du hopper på det, eller hopper fra det, sker der ikke noget. Hvis der du lander på det, så sker der noget. Så lad være med det, så ved I det. Der er en masse æg, masse kyllinger. Jeg har ikke rigtig breedet mange flere, fordi de lægger for mange æg. Køer, selvfølgelig, altid en god ting. Og så griser har jeg også fået ind her. Så de her to ting har jeg fået ind her og gjort forne. Lige så fået fjernet lidt af dem. Så en lille bitte ting, men det er vel også blevet gjort i mellemtiden. En anden ting, jeg har arbejdet på, er min Wither Skeleton Farm. Og hvorfor skulle jeg arbejde på den? Jo, de har ændret den måde, Wither Skeleton spawner på. Fordi at i gamle dage,
Dengang jeg spillede Minecraft i 1,79. Ja, jeg skulle lige dobbelt tjekke, om det var rigtigt. Det var det. 1,79. Så Wither Skeletons, de kunne godt spawn, hvis der var 2,5 højt. Men det kan de ikke mere 1,8. Så det betyder, at jeg skulle ændre alle spawn patchene her en blok op. Sådan så der nu ikke var 2,5 blok høj, men der nu var 3 blok. 2, 3,5 blok høj. Passer det ikke meget godt? 3,5 blok høj. Jo. Så det betyder, at der nu kan spawn Wither Skeletons igen. Og det er jo altid rigtig, rigtig rart, når man har en Wither Skeleton farm. Jeg er dog også blevet til at ændre en ting i bunden, og jeg tror ikke, jeg er helt færdig med at tweak det en lille smule. Jeg ser noget med hoppersne. Jeg ved ikke, om I kan huske, hvordan det så ud, men i 1,7, der havde jeg hardslap her. Og så den her, den var åben, så det så nogenlunde sådan her ud. Men når det er, det ser sådan der ud nu, så virker crusheren ikke mere på nogle af de andre mobs. Så jeg skal lige have fundet en måde at fikse det på, og jeg tror, jeg har en løsning. Ret sikker på, at jeg har en løsning. Så da vi hopper herud bagved. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan komme igennem her. Det kan jeg. Så kan I se, her har vi pistons lige her. Og jeg tror, hvis der vi også sætter pistons heroppe. Ovenpå. Og så lige finder en eller anden måde at wire det på. Jamen, så burde vi være good to go med mobsene bliver crushed. Jeg skal lige teste en lille smule mere på det. Og se, om der er andre alternativer end testverden. Men jeg tror, det er vejen frem. For jeg er ikke helt tilfreds med, hvordan det er, det fungerer lige i øjeblikket. Jo, det virker, men det er bare irriterende at slå ned af. Også fordi jeg kommer til at smadre der carpet og alt muligt. Og jo, det ville jeg selvfølgelig kunne fjerne. Men anyway, jeg synes også, at det er en lille smule irriterende, at det skal ændres en lille smule på. Men det her var nok updaten ude ved Wither Skeleton Farm. Jeg tror, det er nogen af alt, hvad jeg har lavet herude af, så jeg skal også have fjernet de test. Anyway, lad os smutte videre til Lost Mushroom Island. Ude på min Mushroom Island har jeg også lavet en lille smule ting. Jeg kan ikke huske, hvor meget jeg har vist, og hvor meget jeg ikke har vist, så nu viser vi bare det hele frem. Ret sikker på, at jeg i sidste episode viste fyrtårnet, viste båden, skibet, og så viste jeg noget af markedspladsen, som ikke rigtig helt var færdigdesignet. Den andre sted en lille, lille ting, lige med armorstanden har jeg ikke lige fået smidt ind endnu. Men sådan her ser det ud, og jeg har ændret springvandet til en af de her vogne. Og en af de her vogne var et design, jeg fandt inde på MLC. Det var altså det, jeg har set den der sikkert lavet alle mulige andre steder. Men der var sat en af her og en af her. Og det så har jeg designet de her shop en lille smule. Se ham, jeg sælger nogle blomster. Fancy, fancy. Fisketing. Fancy, fancy. Så lidt på stream og spurgte lidt om, hvad det var, de forskellige skulle sælge og så videre. Lidt forskellige potions ting og lidt kød og alle mulige forskellige ting. Og så har vi nogle af de her vogne, som Lost Grisers har designet. Og de er også super fede. Og ellers tror jeg ikke, at de... Jo, så er der lige her hos bageren, der kan man da lige få en lille smagsprøve, hvis man... Nej! Hvorfor kommer der ikke cookies op mere? Der kom engang cookies op. Hvorfor kan man ikke skyde ting op igennem blocks mere? Ej, det er jeg jo ikke tilfreds med. Det er jeg jo faktisk langt fra tilfreds med. Hvor er det, det rører hen? Bliver det samlet op igen, at jeg hopper minecarten? Nu vil jeg gerne vide, hvad der sker. Jeg tror, den fyrer ud, og så bliver insta samlet op af den her hopper minecart. De har ændret lidt omkring, hvordan de virker nemlig. At de kun skulle samle ting op, når det er der lige over på blokken. Så derfor giver det ingen mening, at de samler ting op, der er herovre. Sådan er det. Det må der lige trickes ved. Den skal nok rykkes ind tilbage eller sådan noget. Men jeg kunne have fået cookies for ting der. Som sagt, vi skal lige have sat en armor stand herovre hos denne blacksmith. Jeg har bare lige hængt noget armor op her, så vi kan smide på en armor stand, når det er. Men ellers tror jeg ikke rigtig, er det nogle vandfald, er det noget træ og sådan mange små detaljer, som jeg går hele tiden og laver, så det kommer til at se godt ud på et eller andet tidspunkt forhåbentlig. Ellers er jeg begyndt på en anden ting over på den anden side af øen, som vi snakkede en lille smule om sidst. Jeg nævnte, at jeg måske vil putte sådan en eller anden form for mine herover. Vi har jo derovre omkring minehuset, hvor vi har den her store quarry-agtige tingest, som bare har gravet sig hele vejen ned. Så herop, der vil jeg bygge en eller anden lille mine. Jeg er ikke noget så langt med det, men jeg er da begyndt, og det er da en start, at man er begyndt en lille smule med at grave sig lidt hernede af.
Jeg har bare brugt noget TNT til at springe lidt ud, og det planen er, at jeg kommer til at skulle have sådan en minecart, som kan trolle mig hele vejen ned. Så er der en masse forskellige ore, så gør det rigtig hyggeligt og pænt og sådan hele vejen ned på et eller andet tidspunkt. Og måske bygger sådan en eller anden form for minearbejder, og måske er nogle zombier hernede, som kunne stå og agere det. Og så hernede i bunden, så er det så meningen, at jeg skulle kunne lave noget TNT-mining. Og det er jo noget, som jeg gør mere og mere efter, som jeg får mere og mere TNT. Jeg graver bare en lang tunnel, og så siger det bum, med et stykke flinten stil. Og så kan man løbe her, og så kan man se, at der er blevet sprunget en masse ting. Sprængt en masse ting. Så skal vi jo ikke have kovertest på nakken. Og så kan man bare løbe og mine, hvad der man end har brug for. Så der er der fået en del ressourcer. Jeg kan se, at vi er noget godt stykke dernede af. Så det går jeg og hygger mig en lille smule med. Ellers tror jeg ikke, at vi har lavet mere herude siden sidst. Jeg snakker lidt om, at jeg vil lave en skov og sådan en hunterhytte over på den anden side af øen. Det har jeg dog ikke rigtig fået arbejdet noget med endnu. Men må ikke det kommer på et tidspunkt. Ellers tror jeg dog ikke rigtig, at jeg har lavet så meget mere overhovedet. Ikke rigtig lige noget, som jeg sådan lige kan tænke på, hvad jeg har lavet. Måske lavet nogle små ting, men ikke noget, jeg tænker, det skal jeg da også lige vise jer. Så jeg tror, det vi gør lige nu, det er egentlig bare at smutte hen til Victor Monument. Det kan godt være, at det bliver en lille smule kort episode, og mange af jer, som har siddet og fulgt med på min stream, som måske har set meget af det her allerede. Men jeg synes også, der skulle være en chance for dem, der ikke så med på streams, for det er jo ikke alle sammen, der kommer til streams det. Forståeligt nok, at I også har ting at lave på de tidspunkter, eller måske ikke rigtig har sat jer så meget ind i streams. Og hvis det er fordi I ikke har sat jer ind i Twitch, og hvordan det lige fungerer, og ikke rigtig synes, at stream det er så hyggeligt, så kan I godt lige ombestemme jer lige nu. I går ind lige nu. Lige nu, I pauser videoen. Ej, ikke lige nu, I skal vente lige 2 sekunder med at pause videoen til at forklare, hvorfor I skal pause videoen. Pause videoen, og så går ind og laver en Twitch account, og så kan I følge mig. Og så får I sådan en fin lille besked på jeres e-mail, eller telefoner, tror jeg også godt, man kan få det på. Og så står der, haha, så er jeg gået live, og så er det mega hyggeligt. Så kom ind, kom glad. En anden ting, I også lige skal pause videoen for, hvis I nu har unpauset videoen og lige har gjort det her med Twitch account, så går I ind lige nu, pause videoen, laver en Twitter account. Folk sidder og tænker, hvorfor et Twitter-account? Hvad skal vi bruge Twitter til? Jeg ved ikke, hvordan Twitter fungerer. Jeg aner heller ikke, hvordan Twitter fungerer. Men jeg kan mærke, at jeg har en fornemmelse af, at Twitter det bliver det nye. Det bliver super fedt. Vi får en masse andre YouTubere til at gå på Twitter. Og det bliver stedet, hvor der er, man nemt lige hurtigt kan smide opdateringer ud. Hvad der man går og laver, hvis I vil lære mere om mig. Også som ren person. Jo, jeg er en person. Det eksisterer. Så kommer jeg nok også til at poste ting derude. Jeg kommer nok til at poste hvor meget tid jeg har i øjeblikket, hvornår der kommer episoder, måske forslag til idéer, story posts, alt muligt. Jeg håber, der er en masse andre YouTubere, der følger trop, og også begynder at blive aktiv på Twitter. Så vi ligesom kan få det til at være det nye, det danske YouTube-scene, ind på Twitter. Hoho, det bliver fantastisk, kan I mærke det? Nå, nu må jeg godt unpause videoen igen. Eller pause videoen igen, hvis jeg ikke har gjort det nu. Anyway, hvis man har været så hen til Victor Monumental, og så afslutter vi nok den episode derovre. Og så er vi hen ved Victory Monumentet, men hov, vent, vi er på øverste etage. Og det er simpelthen fordi, at jeg plejer jo ikke så tit at vise den her donationshall. Det er bare sådan en hall, hvis der man donerer mere end 50 kroner på min stream. Anyway, det er ikke så meget det, jeg vil snakke om. Jeg vil mere snakke om selve princippet med donationer, fordi jeg har prøvet ligesom at lave den her for ligesom at lave sådan et cap på, hvor meget man kan donere. Mest af alt, fordi at det skal man ligesom ret hurtigt finde ud af som streamer, hvad ens etiske rammer ligesom er for det. Og jeg synes egentlig, det er en helt fin ting, jeg har heroppe. Og jeg kunne måske godt tænke mig, jeg har sat en lille samtale med mit etiske jeg, og måske ligesom fundet ud af, hvad det er mine grænser er for det her, og hvad min rammer er inden for alt det her med at donere. Og jeg kom frem til, at så længe det går til noget, der støtter kanalen, så er det umiddelbart fint. I hvert fald for mig. Hvad andre folk har politik omkring det, det skal jeg slet ikke blande mig i. Men i hvert fald for mig, så er det det, der ligesom kører i fokus. Og med det i mente, og med det i mente, at jeg har en computer, der stort set crasher hver anden gang, da jeg tænder den, så kunne det jo være rigtig fedt, hvis vi på et eller andet tidspunkt, måske som en anden form for community founding, jeg ved ikke, om det på nogen måde er en ting
i dansk YouTube community, om det er noget, der kan lade sig gøre. Men måske begynde måske at kigge på noget computer der, for jeg har i hvert fald ikke selv råd til det. Jeg selvfølgelig godt kunne betale en stor del af det, men det kunne være rigtig fedt, hvis vi måske kunne køre en eller anden form for charity stream til mig. Vi skal nok ikke kalde det charity stream, selvfølgelig. Respekt for dem, der gør det. Men lave et eller andet stream måske her i hvad hedder det, efterårsferien. Måske lave et eller andet. Og jeg tvivler på, nu er der allerede folk, som sidder og tænker, åh, bliver det 24 timer stream? Jeg tvivler på, at jeg kan køre 24 timer med kun Minecraft. Så i stedet for vil jeg nok hellere gøre det som 2-12 timer streams, hvis det er. Eller måske oven i købet lave det som 3-8 timer streams. Hvis det er. Jeg tror med bare, at den sidste løsning, det vil være den, der giver mest underholdning. Fordi du er mest underholdende, når det er, at du er frisk og oplagt til det. Og jeg tror, jeg vil være meget mere frisk i 8 timer, end jeg vil være i 12 timer. Det er også fuldkommen lige meget. Det finder jeg ud af på det tidspunkt. Men måske lave noget af den stil. Og så vil jeg begynde at kunne spille en masse nye spil. Og jeg vil begynde at kunne lave nogle mulige ting. Og render hurtigt. Og alle sådan nogle ting. Så det vil bare kunne komme til at køre mere smooth. Og jeg vil nok også komme til at kunne record i 60 frames. Det kommer nok ikke til at gøre så meget, hvis jeg kunne spille Minecraft, om det er 60 eller 30 frames. Men det ville nok gøre en del, når det var, at hvis det var, at jeg spillede FPS-spil eller sådan noget. Så hvis jeg kunne streame i højere opløsning også. Det er også min computer, der sætter begrænsninger, fordi det i øjeblikket ikke rigtig min net med min computer. Så måske det bliver en ting på et eller andet tidspunkt. Jeg vil lige høre jeres sådan feedback på det, fordi, well, I har en ret stor ting at sige det her. Men jeg synes i hvert fald, det kunne være... Måske være en ret god idé. Jeg ved det ikke lige nu. Så det må jeg lige finde ud af, om det er vejen frem. Jeg kommer nok til at prøve at teststreame noget CSGO, sådan så jeg måske kan streame lidt af det på den her computer. Jeg tvivler meget på, at det kan lade sig gøre. Især fordi, at ja, hvis der man kigger på danske CSGO-streamer, så er det jo meget sådan noget med, at de sidder og trader items hele tiden. Bare score monitors. Jeg kunne rent faktisk godt tænke mig at spille spillet. Så det kommer til at kræve lidt på computeren. Og jeg ved ikke, om min computer kan klare det, så det må vi kigge på. Anyway, vi er ved Victory Monument rummet, hvor det er, at det er min lille quest, hvor jeg skal skaffe 65 af hver item i hele spillet. Ved eneste episode placerer jeg 3 nye items, og selvom det her ikke som sådan har været en episode, så er det stadig en episode. Så de 3 items bliver i ren 1,8 spirit, slime block, iron trap ball og armor stand. Og hvordan laver man de her forskellige ting, hvis der er nogen, der sidder og tænker på det? Fordi der er en masse nye crafting recipes, og det er ikke alle sammen, der giver mening. Så lad mig vise jer dem. Slimeblokken, den giver ret god mening. Det er bare 9 slime balls, ligesom man laver en iron block eller en coal block eller diamond block, whatever. Trapdoor, den laver man på en lidt anden måde, fordi hvis der man laver en trapdoor, som man gør normalt med en wooden trapdoor, jamen så får du lavet det her iron bars, og det er du selvfølgelig ikke interesseret i. Trapdoor, der skal du kun bruge 4 stykker iron, og så laver du ligesom sådan en lille firkant her, og så er det bare whoopty whoopty whoopty. Hvis der man derimod vil lave armor standen, som kun stakker op til 16, kun, men det er også det, ikke 64 i hvert fald, 16. Så er det altså sådan her, den ser ud. Og jeg er ret sikker på, at det skal være et stone slab. Jeg har ikke prøvet med noget andet, men jeg har kun set den blive brugt med stone slabs. Jeg tror ikke, de er i spillet med andre slabs endnu. Jeg ved ikke, om det kommer. Det ville være lidt mærkeligt, at man sådan havde, hvad ved jeg, 16 forskellige armor stand med en forskellig fod. Så jeg tror, at det bliver den eneste variation, der kommer til at være i spillet. Men det er måske for tidligt at sige noget om det. Anyway, en med Iron Stainsene. Okay, vi putter iron på. Fedt. En med trapdoren, og en med slimeblokken. Se, der var de iron der, og slimeblocks. Wupti. Så det er nu gjort. Og jeg tror, jeg er færdig med den episode. For at stille lidt spørgsmål. I næste episode kan jeg lige smide en lille teaser for. Der kommer vi til at arbejde på at lave en Guardian Farm, som er et helt nyt mob her i 1,8. Og på livestream fandt vi et tempel, og det er jeg nu i gang med at lave alle mulige ting med. Det tager dog et stykke tid at få clearet så meget vand, som der skal clears i verden. Og så bygge den. Det tager sin tid, så derfor var det også dejligt, at jeg lige kunne finde sådan en episode her imellem. Også fordi, at jeg havde nu først recordet, når der var klar med den der Guardian Farm. Jamen, så havde jeg jo været 2 uger late på 1,8. Så det var rigtig, rigtig rart, at jeg lige kunne få den episode ud. Håber selvfølgelig, at I kunne lide den. Håber, at dem, der ikke har set med, så nogle nye ting. Jeg håber, at dem, der har set med på streams, også så nogle nye ting. Og så håber jeg, at I vil komme med nogle gode idéer til, hvad det er, jeg skal lave 1,8.
komme med noget godt feedback til nogle af de spørgsmål, jeg har stillet i løbet af episoden. At I allerede på nuværende tidspunkt har en Twitter og en Twitch-konto. Og hvis I gør det, så er det skuffende. Decideret skuffende. Så skuffende. Og så håber jeg, at der er en masse andre YouTubere, der også kommer til at bruge Twitter mere aktivt. I skal ikke gå og opfordre andre YouTubere til det. Det har vi lært af vores fejl, at det må man ikke. Men det er en dårlig idé. Det er en dårlig idé. Man skal holde sig i sit eget lille bur, på sin egen lille kanal, og alt andet er en dårlig idé. Så jeg tror, at vi på vores kanal, min kanal her, og jeg ved også, der er en del andre Matrix og folk fra Cassiopeia, som også begynder at blive mere aktiv på Twitter. Men så holder vi bare vores egen fest. Sådan er det. Vores egen lille lukket fest. For det åbne community Twitter. Der er allerede en masse andre YouTubere, der har en Twitter. Men de skal til at bruge den jo. Og det håber vi på. Anyway, jeg sidder og fabler meget voldsomt. Lad mig slutte den her episode og sige mange tak, fordi du sad så med. Se med næste gang. Og om det bliver en video eller stream, det må tiden vise. Anyway, farvel. Det er en meget grim måde at vinke på i Minecraft. Men farvel. Vink med kød. Kødvinket, som de kalder det ude i byen.